Så hun der. Hej og hjertelig velkommen til den her video. I dag skal jeg downloade Fortnite. Jeg har faktisk allerede en Fortnite. Jeg har allerede en anden YouTube kanal, der hedder Nikolaj mellemrum Fortnite. Så det kan I skrive, hvis det ikke kommer frem med at skrive Nikolaj mellemrum. Det vil sætte rigtig stor pris, hvis I kan subscribe og like. Og abonnere. Ja, og abonnere. Men jeg skal lige få downloadet Fortnite her. Der vist for update. Men den der også lige sige ja. Kan indstille. Holy moly. Fuck, du har en bil. Nå, men det var bare det, jeg ville sige. Jeg laver en ny video, hvor jeg viser, at jeg spiller Fortnite. Hej hej.